Vi er kommet herud i skoven for at finde den hjemsendte krigsveteran, korporal Grønlænder. Vi har fået at vide, at vi skulle møde ham i denne her lysning, så vi venter. Og vi venter. Morning mist fade with the dawn as the night stars fade into the day. Gentle winds caress my weary face and brush. Ja, skal vi gå derover og foretage interviewet? Der? Ja. Ja, det kan jeg godt. Så. Hallo. Hej. Kan du lige fortælle seeren dit navn? Jeg er korporal Grønlænder. Det blev i hvert fald kaldt i Afghanistan. Ja. Og hvorfor blev du så sendt hjem fra Afghanistan? Det var på grund af, at jeg kom til at dræbe nogle små børn. Det gør jeg altid i Grønland. Satan! Stop. Kan du ikke vise os nogle af dine berygtede kampteknikker fra Afghanistan? Jo, hvor må jeg gøre det? Lige der. Værsgo. Det er 3 der. Du gør det bare. Det er 3 der. Flot. Og jeg brugte endda det lokale sprog. Nej, jeg var dygtig. Hvordan var dit sexliv ellers nede i Afghanistan? Ikke udtalt. Siger ingenting. Det var godt. Ja, det er godt. Var det med de andre soldater, eller brugte de lokale? Ja, altså, vi bor i sådan en lille landsby, går. Men så, der er masser af kvinder. Det er så, da vi løb tør for dem, så var det kun de andre soldater. Lever du og sover så ellers henne? Jeg lever i den skov. Ja. Jeg kan ikke lide vejen. Nej. Hvor sover du? Lige her. Altså, det jeg plejer at gøre, det er smid det hele. Så kom igen. Gå med hovedet. Stå her ved siden af. Gør klar. Gør klar. Gør klar. Åh. Ja, det er sådan, jeg plejer at gøre. Ja. Og det er en mere effektiv metode end de normale måder at sove på, hvor man bare ligger sig op. Jeg prøver nede i Afghanistan. Det er de her kvinder, vi talte om før, ikke? Ja. De gør det ikke så frivilligt, så man er nødt til bare at hoppe på dem. Så det er blevet sådan en vand til, så man hopper op. Altså hopper i ting. Okay. Tak for det. Får du nogensinde besøg herude? Ja. Men så nogle gange, så kommer man også sådan på noget, når de sidder ovenpå, du kan holde fast i, og så kommer de fremad, uden at gå. Ja, en cykel. Det ved jeg ikke. Jeg har kørt der med en Maxi. Okay. Så tager man spiser dem. Ja, det kan man jo også gøre. Hvad spiser du så den ellers herude, når du ikke spiser cyklister? Jamen, ja, så tager vi, jeg kan finde. Egon!